Jeg vil nu vise, hvordan man får et nedslidt trægulv til at blive pænt igen. Nu skal vi til at slibe gulv af. Først har jeg vasket gulvet i trærens for at fjerne skidt og snavs, så det ikke sætter sig fast i sandpapiret. Til slibningen skal du bruge en gulvsliber, en kantsliber, så findes der en kantsliber med næb, hvis du skal slibe gulvet af ind under radiatoren. Så skal vi bruge en woodbøj, som vi mellemsliber lakken med. Og selvfølgelig skal du bruge høreværn eller ørepropper og støvmasker. Jeg starter med gulvsliberen. Først bruger jeg en korn 24 til at tage den gamle lak af med. Så mellemsliber jeg med korn 80, og til sidst finsliber jeg med korn 100. Hver gang der skiftes sandpapir, er det vigtigt, at du tager strømstikket fra. Før jeg begynder at slibe, har jeg dækket væggen af med afdækningsplastik for at minimere rengøringen. Nu er vi klar til at slibe. Husk at køre på langs af brædderne. Nu skal vi have sliben vores kanter, der hvor gulvsliberen ikke kan komme ind. Til det bruger vi den her kantsliber. Det er vigtigt, at man lader maskinen arbejde, da hvis man holder den skæv, kan der komme brandmærker i gulvet. Nu er sliben gulvet færdig, og så skal det støvsuges, og det skal støvsuges grundigt igennem. Hvis der ligger noget støv tilbage, så kan det gøre lakken gullig. Efter slibningen har jeg valgt at lakere. Til det skal jeg bruge rulle, pensel, rullespand og selvfølgelig klar lakken. Lakken har jeg valgt en tilmatte overflade, som er en glans 20. Det er vigtigt, at man lige ryster lakken godt igennem. Jeg har valgt at pensle det på, da der er store mellemrum mellem brædderne. Hvis jeg rullede det på, ville der ligge for meget lak imellem brædderne, og det ville så ikke tørre naturligt. Nu har jeg lakeret gulvet første gang, så skal det mellemslibes. Det gør vi med sådan en rutbøj med et slibenet, korn 120. Og så er det vigtigt igen, at man får støvsuget ordentligt, for at lakken ikke bliver gullig. Og så skal jeg til at lakere sidste gang. Nu har jeg lakeret gulvet sidste gang. Jeg har fået et rigtig flot gulv. Gulvet er berøringstørt efter 4 timer, og du kan sætte møblerne ind efter 24 timer. Fuld slidstyrke, der går 8 dage. Ved daglig rengøring bruger du triptrap laksæbe. Den laver ingen sæbefilm, så er ideelt til lakerede overflader. Har du yderligere spørgsmål vedrørende behandling af gulv, er du velkommen til at kontakte os på info@hcfarver.dk eller ring til os på 86 43 85 00. Alle maskinerne kan selvfølgelig lejes hos HC Farver. Vi glæder os til at se dig.